hedder Pernilla, og jeg er 16 år gammel. Det bedste for Bråskovgård, det er fællesskabet. Man kan snakke med lærerne, man kan snakke med alle elever. Altså, man snakker bare rigtig meget sammen på en efterskole. De venskaber, vi får på Bråskovgård Efterskole, altså, det hele føles som en stor familie. Der, hvor jeg bor, det føles som, altså, at jeg har fået ekstra søskende. Altså, det er bare skide dejligt at gå her. Vi tager 4 km ruten. Rigtig god tur. Bråskovgård Efterskole, det er en skole, som modtager elever, som har lyst til at gå i skole, og som kommer med vidt forskellige baggrunde. Man kan som elev på Bråskovgård forvente at blive udfordret på sin identitet, hvem man er, og at man skal være parat til at prøve kræfter med at se sig selv i sammenhæng med andre mennesker. Det her, det er en enhedscirkel. En enhedscirkel betyder, at vi har en cirkel med en radius på 1. Jeg hedder Nana, og jeg er 15 år gammel. Det, jeg synes er rigtig fedt ved fagene, det er, at det hænger sammen med, at vi er meget sammen med lærerne, og at vi kender hinanden så godt, så vi kan have det sjovt i timerne, samtidig med, at vi lærer noget. Fysik, det er mit yndlingsfag, fordi vi har det rigtig sjovt med vores lærer, og fordi at hun er rigtig god til at forklare og gøre det spændende i undervisningen. Det helt særlige ved Bråskovgård Efterskole, det er, at eleverne her vil møde en forskellighed, som de ikke vil møde andre steder i deres liv. Og det, at man har mødt nogen, som er meget forskellig fra en selv, det hærder en, det gør en fortrolig med, at det ikke er farligt at møde en, der har et høretab, eller en, der ikke kan stave, eller en, som er rigtig god til nogle ting. Det er helt ufarligt. Og det er det, der gør Bråskovgård Efterskole noget ganske særligt. Jeg hedder Sire, og jeg er 16 år gammel. Udover de boglige fag, så er der også alle linjefagene. Og jeg synes i hvert fald, min linje, ridelinjen, den er rigtig god, fordi man behøver ikke selv at have sin egen hest med her. Det bedste ved linjefaget heste, det er, at vi har så gode omgivelser, så vi kommer ud og ud lange ture. Christian, får du lavet back up nu? Det har du lige gjort. Godt. Super. Det fedeste ved outdoor, det er, når vi er ude og klatre og bare være arbitrerende og klatre rundt. Kan se langt og det hele. Jeg hedder Louise, og jeg er 17 år gammel. Og jeg har sportlinje her på Bråskovgård Efterskole, og det er virkelig fedt, fordi jeg elsker sport. Det fedeste ved musikken er samspillet og bandet. Supernørd, det handler om at være nørdet og om én ting, og kun den ene ting, som vi fokuserer på i noget tid, og er i hvert fald rigtig stolte af at være supernørd. Du skal jo først have blæseren ovenpå processoren, inden du putter bundkortet i, fordi ellers så bliver det besværligt at prøve blæseren på. Det fedeste ved landbrug, det er, at vi kommer til at pløje selv, og vi sætter selv kartofler og alt, hvad vi har sat her i urtehaven. Og vi er med i det hele herude. Ja. Min tid sidder lav. Jeg kan godt lide jagt på grund af alt det adrenalin, man får ved at skyde. Sådan. Fægten lige bladet. Altså det bedste ved design, det er, at man får lov til at sy sin egen kjoler, og man kommer hjem og viser familien, hvor godt man egentlig har lært at sy, og det er rigtig fedt. Så man udlever lidt sin drømme. Den vigtigste mission for Bråskovgård Efterskole, det er at få skabt nogle unger, der har gejst, mod på livet, og som tager herfra og kan klare sig i det liv, der er efter, både fagligt og socialt. Efterskole, det er det bedste, jeg nogensinde, det bedste valg, jeg nogensinde har taget i mit liv. Det vil jeg aldrig nogensinde komme til at fortryde. Det er det bedste.